Tak for invitationen. Det er meget sjovt at komme herind. Jeg er lige kommet her. Det er sådan helt, når man kommer deroppe, det er sådan dumt. På en eller anden måde, så synes jeg, det passer meget godt til, at vi skal sådan ned i sindets afkrog også. Det er også det, jeg skal tale om. Så det passer egentlig meget godt. Man bliver helt tryg af at være herinde. Der er mange mennesker. Men Poul, han sagde til mig, at det var en modig overskrift, jeg havde valgt til min tale. Tid til at rive murer ned. Jeg synes, det kan godt være, jeg synes også, det er en meget naturlig overskrift. Jeg har et citat, som jeg gerne vil læse op for jer, som jeg er blevet inspireret af. Og det lyder, at jeg vil ønske, at muren omkring mig blev revet ned af dem, jeg holder af. Og det er en ung mand, der siger det. En, der hedder Mads, på 21 år. Og i et citat til afstigmatiseringskampagne, en af os. Og for mig så rammer det her citat helt ind i hjertet af det tema, som vi skal tale om i dag, nemlig inklusion af mennesker med psykisk lidelse. Og mange af dem, der er herinde, også mig selv også, kender helt klart den mur. Muren, der holder os tilbage fra at fortælle om, hvordan man egentlig har det til venner, til familie, fordi man måske sidder med en fornemmelse af, at det alligevel ikke forstår det. Muren, der holder os tilbage fra at søge det job, man drømmer om, fordi man sikkert ikke vil kunne slå til. Muren, der får nogen af os til at opgive at blive medlem af måske den lokale badmintonsforening eller et andet sted, fordi man sikkert alligevel muligvis vil falde udenfor. Den der selvstigmatisering er for mange mennesker med psykisk sårbarhed eller sygdom en uoverstigelig indre mur, der holder en tilbage fra at leve et godt og aktivt liv. Men der findes en mur, som måske er endnu værre end den. Endnu værre at bestige, endnu sværere at bestige. Og det er den, som vi fra samfundets side af bygger op omkring folk med psykisk lidelse. Måske ikke af ond vilje, men på grund af den uvidenhed, tvivl måske også, stereotype forestillinger om, hvad en psykisk lidelse egentlig er for noget, og også hvad en psykisk lidelse måske også indebærer. Eller på grund af en misforstået omsorg, for eksempel hvis man lader være med at invitere en ven, der har angst med til fest, fordi man et eller andet sted er bange for måske at presse vedkommende. Man forstår ikke vedkommende, og så fremdeles. Og jeg taler selvfølgelig om den stigmatisering af mennesker med psykisk lidelse, vi trods rigtig, rigtig mange års arbejde har prøvet at arbejde for, at det modsatte skulle ske. Det er den mur, som måske er blevet bygget højere, men som vi skal rive ned. Og I kender tallene, så dem vil jeg ikke gå ind på. Vi så en planche før, Poul han sagde til mig, vi prøver at undgå powerpoints, det gør jeg også. Og vi er her i dag, og jeg er her i dag, fordi at vi er enige om, at de mure, de skal rives ned. Fordi vi skal rive ned, fordi vi vil rive ned, og fordi vi kan få et samfund, hvor der er plads til alle. Et Danmark, hvor alle mennesker får muligheden for at leve et godt og meningsfuldt liv, uagtet om man har sukkersyge eller skizofreni, depression eller dårlig hjerte. Status den er i øjeblikket, at psykisk lidelse det berører 100.000 danskere hver evig eneste dag. Enten fordi de selv har en psykisk lidelse, eller fordi de er pårørende, som vi lige så på den film her, til en. Mellem 10 og 20% af danske befolkning skønnes at have en psykisk lidelse lige her og nu. Og det er godt nok rigtig, rigtig mange mennesker, vi taler om. Og hver femte dansker i en arbejdsdygtig alder har psykiske vanskeligheder. Og det kan være rigtig, rigtig mange forskellige mennesker. Det kan være moren, der dejser om af stress på arbejde. Faren, der lider af panikker til de tidlige morgentimer, hvor sindet er mest skrøbeligt. Teenageren, der lever hemmeligt med sin spiseforstyrrelse. Eller måske den ensomme bedstefar, der har udviklet en depression. En god ven, som går i selvmordstanker. Måske det kan være naboens datter, der som 20-årig pludselig får skizofreni, eller en arbejdskollega, der slides ned af OCD. Alligevel så har vi det med at opfatte og behandle mennesker med en psykisk lidelse, som om de var nogle gange, synes jeg, tegneseriefigurer, karikerede, svage tabere eller farlige monstre. Det synes jeg er en meget, meget uholdbar situation. Ikke kun for alle dem, der oplever at blive isoleret, passiviseret og sidde tilbage med de talenter, man nu må have, eller de evner, som aldrig nogensinde kommer i spil.
men også selvfølgelig for Danmark som samfund, der har brug for, at alle engagerer sig og deltager og gør brug for det, de ting, de kan og vil, for netop at holde hjulene i gang. Men det er selvfølgelig ikke det vigtigste. Det vigtigste, det er helt sikkert det enkelte menneske. Samtidig så har psykiske lidelser enorme sociale konsekvenser. Fra sygemeldinger til førtidspension, fra arbejdsløshed og helt over til misbrug, som berører en selv og selvfølgelig også ens familie. Det ses for eksempel hos mennesker med dobbeltbelastning, som er nogle af de mest socialt udsatte i vores samfund. Hjemløshed, social isolation, fysisk sygdom og en enorm overdødelighed. Og her er der for alvor langt til inklusionen. Jeg kan ikke lade være med at tænke over, som jeg har sagt også i den her uge, jeg har været med i den kampagne omkring Depression Sucks, hvor jeg selv har fortalt, at jeg selv, dengang jeg var ung, led af depression, angst, panikangst og hvad der ellers fulgte med. Og det værste var nok, at der ikke var nogen at snakke med. At man gik alene med det. At man var isoleret med det. Og derfor så er det helt vildt vigtigt at tænke i nogle helt andre baner. Det er svært at snakke om, så jeg tager det ikke så meget. Og noget af det, der hjalp mig, det var helt klart, at der var andre mennesker, der stod frem og kunne fortælle omkring deres psykiske sårbarhed. Jeg husker, at René Toft Simonsen var fremme på et tidspunkt og fortalte, hvordan hun havde lidt af det også. Og det var helt klart noget af det, der kunne hjælpe mig at se, at der var andre mennesker, der var i fuldstændig samme situation. Men det var også med til helt klart at bryde nogle af de tabuer, der er omkring de her ting her. Fordi når man har den oplevelse af, at man ikke er den eneste, at man ikke er isoleret, at man ikke er den eneste i Danmark eller på hele kloden, der lige præcis har sådan uforståelige følelser og ting og sager, så giver det rent faktisk en vej ud af hele det moras. Og det er noget af det, jeg mener med, når vi skal bryde murene ned. Det er noget af det, jeg mener med, når vi skal skabe en inklusion for alle mennesker i samfundet. Men det gør vi kun ved at tale om det, ved at bringe det op i det åbne, og derfor så er jeg rigtig, rigtig glad for at være her i dag og dele mange af de tanker, som både jeg gør mig, men selvfølgelig også den indsats, som regeringen gør. Så for mig at se, så er der to ben, man skal gå på. Det ene, det er at bryde tabuerne ned. Det er at rive murene ned og tale åbent om det. Men det andet, det er selvfølgelig også den indsats, som regeringen gør. Og det betyder jo, at man er nødsaget til at have to indsatser, som sagt. Og det er jeg helt vildt stolt af. Jeg er stolt af den kulturændring, som med regeringens langsigtede plan sætter dagsordenen. Lige præcis det med at gå på to ben. Og I kender det jo sikkert godt. Det er ligeværd, recovery, inklusion og deltagelse. Og det er værdier, som vi længe har talt om, men som vi nu fra regeringens side af gerne tager udgangspunkt i, hver gang vi gør noget ved det her område. Et andet område, som jeg tror er rigtig, rigtig vigtigt, som vi også hørte før, det er at få folk inkluderet og få dem i gang, enten med en uddannelse eller også med arbejde. For mit eget vedkommende, der blev super svært, der var ingen tvivl om. Jeg kom først i gang med en uddannelse, da jeg var 26 år, og blev først færdig, da jeg var der omkring 30. Man kan sige, at det er jo gået meget godt, synes jeg, hvis jeg siger det direkte vej til at blive socialminister. Men jeg synes også, at der er selvfølgelig nogle andre ben, som er rigtig, rigtig stærke omkring at bygge et skelet op og bygge et system op, der netop tilgodeser de ting. I det nye socialtilsyn, der skal vi sørge for, at man blandt andet på socialpsykiatriske døgntilbud hjælper beboerne til at få skabt sig et netværk uden for tilbudets fire vægge, som netop er med til at hjælpe dem i gang med uddannelse og beskæftigelse. Og noget af det, som jeg også er rigtig glad for, som vi har sat i gang sammen med Enhedslisten og SF, det er en ny pakke, der skal bruges til socialøkonomiske virksomheder, som vi ved lykkes rigtig godt med at få mennesker med blandt andet en psykisk lidelse i beskæftigelse. For mig at se, at det er socialpolitik, når det er aller smukkest. At vi anerkender, at der er nogen, der har nogle sociale vanskeligheder, men vi også bygger nogle socialøkonomiske virksomheder op, som netop kan rumme de mennesker. Det er måden til at komme væk fra passivitet og ind i en aktiv tilværelse, som netop er med til at tage hensyn til den psykiske skrøbelighed, som vi ved, rigtig, rigtig mange mennesker har. Og også på en mere brede bane arbejder regeringen for inklusion i folkeskolen, som skal være for alle, også barnet med ADHD eller angst. Og også med reformerne af uddannelse, førtidspension, kontanthjælp, sygedagpenge, flexjob osv.
der får mennesker, der kan hjælpe sig i uddannelse og arbejde, en langt større hjælp, end de nogensinde har fået. Fordi der er ingen, der skal parkeres på passiv forsørgelse. Sidst så vil jeg sige, at min pointe, den er meget kort, men den er muligvis også den aller vigtigste, synes jeg, for mig. Vi kan få nok så mange fire værdier ned på papir, men hovedmotoren for inflation af mennesker med psykisk sygdom er det ansvar, som vi tager på os hver især i møde mellem hinanden. Og aldrig nogensinde glemme, at vi er hinandens medmennesker. Og det kan være som familiemedlem, som kollegaer, som behandler, socialpædagog eller bare som forbipasserende. Når en mand taler med sig selv i bussen, så synes jeg i hvert fald, det er rigtig, rigtig fint at sætte sig ned ved siden af ham og høre, hvad han har at sige. Når en kollega begynder at spise sin frokost alene på kontoret, i stedet for at gå ned i kantinen med andre, så hører vi selvfølgelig, om vedkommende er okay. Når en dreng i en søns klasse kaster med sin stol, og når han bliver bange, så spørger forældrene, hvad I kan gøre for at få ham til at føle sig meget tryggere. Kort sagt, åbn døren på vid gab, når man taler med hinanden, fordi vi er hinandens medmennesker. Vi har et ansvar for hinanden, og vi sidder med hinandens skæbne i vores hænder. Jeg hørte hvad med at tænke på, hvad vil der ske med mig? Vil jeg have haft det samme problemstilling, løsning og liv, hvis jeg havde levet i dag de udfordringer, jeg havde for 25 år siden, men i stedet for at have haft dem i dag? Jeg er sikker på, at mit liv har været meget nemmere. Det er ikke sekund i tvivl om. Fordi der er simpelthen så mange hjælpeforanstaltninger. Det betyder selvfølgelig ikke, at vi bare kan sætte os ned og tænke, nu er alt i orden. Fordi vi har masser af udfordringer. Og de udfordringer, dem vil jeg gerne påtage mig. Det vil regeringen også. Og heldigvis, så har vi et socialudvalg i Folketinget, som alle sammen, uagtet hvilken parti man er fra, også har de samme drømme om, at der skal være plads til alle i Danmark. Så derfor, så synes jeg også, med dagen i dag, og med de udfordringer, vi har, så er der helt klart en masse løsninger, en masse farbare veje, som vi skal betræde, og jeg synes, vi er godt på vej, men vi er selvfølgelig ikke i mål, og vi bliver ved med at kæmpe for, at der er plads til alle. Tusind tak for ordet.